engelsk og dansk. Skal der også være her? Ja, måske. Let me welcome you here to Computer School. My name is Alexander, and I'll be telling a bit about our giant tortoises, why they're getting these red peppers and snacks. Her på Computer School, der har vi 11 kæmpeskildpadder. Vi har vores 2 voksne aldaberhanner, som går i sengen derovre, som hedder Tonser og Cosmo. Og så har vi lille Gaia her. Det er først på fingrene. Som jo er en Galapagos-skildpadde. Og så har vi også de unge Galapagos-skildpadder, som går udenfor. Så har vi 8 stykker af. Og så vil Gaia siden i. Here på Computer we have 11 giant tortoises. We have our 2 alligators called Tonser and Cosmo. And then we have our 9 Galapagos tortoises, where one of them is called Gaia. She's the one right here. And then we have the 8 youngsters who are outside. De her kæmpeskildpadder kommer så også fra hver sin ende af verden, hvor aldaberen, den kommer fra Seychellerne, der ligger ude på Afrikas kyst, hvor Galapagos-skildpadden, den kommer fra Galapagos-øerne ude på Sydamerikas kyst. Now these giant tortoises, they also from each part of the world. The alligator tortoise comes from the Seychelles Islands outside of Africa's coast, whereas the Galapagos tortoise comes outside of South America's coast. Hey guys, stay in here. What's the problem? Now these giant tortoises, they also dig and get very big. Actually the biggest land tortoises in the world. Where the Galapagos tortoise can get to a size of around 360 kilograms, whereas a alligator tortoise male can reach up to 300 kilograms. Der er garanteret nogle af jer, der tænker, der er overhovedet mærke, jeg var helt på jobbet. Det kan jo faktisk godt. Grunden til det, det er simpelthen, fordi Gaia, hun har nerver løftet over hele skjoldet. Så det så gør, at hun har faktisk flere mærke mere, end de mærke, end du har vores fingernegle. Det er også derfor, at man har hørt den gamle historie om, at hvis man havde skildpadden, så i gamle dage, så sagde man, behøver at gå et hul skjold i handlerskjoldet, og sætte et kæde i, så kunne det ikke af. Altså, man kan svare til, at man bruger en nåle lige gennem fingeren på en, lige gennem knogler og det hele. Det er man heldigvis stoppe med. Det er alt.
her i dag, der kan jeg bruge min kamera, det var faktisk meget sidst, da vi var herovre. Ja, sidst, da vi var herovre, der var folk herovre, det der kamera, det er bare fedt. Det er ikke meget, de bevæger sig nu. Nej, de er meget stille. Men de ligger for det meste også stille jo i naturen nu. Kun hvis de skal jage efter mad. Ja, det er meget godt. Nu bevæger du dig. Ja, det kunne ikke lide det. Det var da ellers hyggeligt, du var lige der med hovedet. Ja, det forstår jeg godt. Ej, så sprængt du. Den ser ud som er ved at blive lavet, den der. Jeg vil se, om jeg kan fange den her op, den der lille gule. Der fløj den. Nu er den meget tæt på mig. Jeg kan ikke finde den. Der var den gule. Ja. Hvor den synger. Man kan bare ikke rigtig høre det. Nej.
Det er sådan en spidsnæ, eller hvad du skal kalde det. Ja, der kommer nogle så mangler jo nok lige pludselig en god ej lidt i gang. Ja, det tænker jeg da også. Nej, hvor den hygger sig, den der. Mm. Det skal den vej. Men der kommer mere den vej, skal Ja. ikke gøre. Nej. Perfekt. Den er lige derhenne. Ja, det var det der. Det kan da godt huske. Skal der også ske noget, Mikkel? Nå ja, det er der. Ja, det kan også hænge lige her. En skildpadde. Så fik jeg det. Så løber rundt. De har sådan nogle baner, de løber. Er det ikke sjovt? Den der løber åbenbart i 8 tal. Gør den det?
kan det godt være. Nu stoppede den. Hvor blev du af? Der var du. Jeg siger ikke noget. Du siger ikke noget. Du har en tanke. Ja, der var noget, der kløede på mausen. Og jeg kan da også godt rende rundt i 8 tal, eller skal jeg? Jamen, den indre vejbænk, det kan du. Til at være klipper. Prøv lige at gå lidt herover. Så var det lidt sådan noget fangeskøb. Kulder. Hallo, hallo. Og det tror jeg. Fordi det er noget, der er for at holde det fast. Babykrokodil. Den var jo også nok. Var de større? Prøv lige at stille dig derovre. Nej, det kan man godt se i forhold til dig. Og du er sindssygt, mand. Det er baby. Kan du lige bevæge dig lidt? En baby crocodile. Har du så set det her? Mangler sådan noget? Jeg tror ikke, vi mangler række op her til den. Det er sgu da en ordentlig af den sum. Jeg er ikke så lidt fræk, hva'? Det var der heller ikke sidste gang. Åh, så fløj du. Det er rigtigt. Den var han ikke særlig glad for. Den var fandme heller ikke sød. Den bød ham sgu da i fingeren. Den sad godt fast. Og der var også en der. Jeg var ikke ret til Til at sige. En der. Krokodiller. Ja, den skal jeg da lige huske lidt på. Skal jeg være. Jeg har fundet det op. Ja, den ligger der. Ja, men der er en med. Jeg har fået øje på den. Spørgsmålet er, hvor er den? Jeg prøver at filme. Se om jeg får øje på den. Så svækker den. Den ligger derovre.
Ligger lige der. I vandet derovre. Ja. Den er ikke så stor. Det var lidt uhyggeligt, hvordan den kom røre på sig. Begyndte den at røre på sig? Kom du for tæt på, Skan? Den vil have et bedre sted, eller? Man kan lige ligge lidt bedre dernede. Jeg forstår ikke, at folk de sådan er bange for krokodiller og alligator. De er ikke så aggressive. Det er ligesom løver, men de er ikke aggressive. Sådan et, hvad hedder det, Pro? Ja, hvad man kan sige? Pro. Så fik den lige til de andre til at bevæge sig også. Det er klart, når den bare går ind og jogger på dem. Ligger de sådan en hel flok der og slapper af på dig. Hej. Hvor er du sød. Ja. Må du kigge. Hej. Kommer du ned? Og så kommer chefen som sagt og hjælper mig med at fodre nogle andre krokodiller. Der er nogen, jeg skal have lidt hjælp til, hvor der for eksempel er en, der skal have en hel ørred for sig selv, mens de andre de skal have lidt daggamle kyllinger. Og det er fordi, hun er lidt mindre end de andre, så vi vil godt have, at hun bliver lidt større, så de her andre damer, hun går sammen med, ikke mobber hende og alt muligt mærkeligt. Der er faktisk mobberi blandt nogle krokodiller her. Så der skal den ene altså lige holde de andre væk, mens den anden den giver den her store ørred til den anden pige der. Så er det jo meget vigtigt, når vi er rundt og ser fodring, at man ikke stikker fingrene ned nogle steder, hvor man kan stikke fingrene ned. Og det er fordi krokodillerne, de kender altså spisetiden, og de kender mine nøgler, og de kender også min spand. Så det er ikke så smart, for der er altså nogle af de her krokodiller, de kan altså godt hoppe. Så er det vigtigt, at børn og små mennesker står forrest, fordi at hvis alle, der er høje, de står foran, så er der ikke nogen, der kan se noget bagved. Nu er der heldigvis rigtig god plads de fleste steder, jeg skal fodre i dag, så jeg tror, at vi alle sammen nærmest skal se alle fodringer. Men ellers så giv lige plads, sådan så at hvis der nu er nogen, der har stået og set de her 3 kubanske krokodiller, eller nogle af dem her, jeg skal give mad, og set 3 af dem få mad, så byt lige rundt, så dem, der står bagved, de også lige kan få lov til at se nogle af de her babyer få noget mad også. Efterfølgende så virker det altså lidt små, det bliver så op, men alt efter vejret, så kommer der altså en alligator ud på scenen her. Det er faktisk en rød kariman i dag, nu står jeg og fylder af med løgn. Det er en rød kariman, der kommer herud, og de er ikke så vant til at være herude endnu. Det vil sige, at det er ikke sikkert, at man kan få lov til at holde den her røde kariman. Men man kan få lov til at røre den en hel masse. Det er Louise, der kommer til at stå med den, så det er hendes vurdering, om man kan holde den eller ej. Det kan også være, at der kun er 3, der kan holde den. Og så begynder den ikke at synes, det er så fedt mere. Så den er under træning, og så håber jeg, I har lidt forståelse for, at det ikke er alle, der måske kan holde den, hvis det er. Vi skal ikke gøre noget, der ikke er behageligt for hverken dyr eller for os. Er der nogle spørgsmål? Jeg ved, der er nogen, der snakker engelsk, jeg også lige skal sige det til. I will say it in English, yes. Nej, de er døde. Der ligger bare det. Det kan være det røde, ja. Hallo, de små. Hallo, de ligger på med det der. Den ligger på en sjov. Hallo. Jeg går derud i stedet for.
Hvad? De har flere, eller hvad? Nej, jeg har kun den her. Det skulle være taget op længere. Jeg vil ikke finde på at løbe afsted efter dig, eller hvad? Han har ikke rigtig nogen interesse i det, tror jeg. Nu er det heller ikke særlig varmt, fordi den gerne venter på, at der hopper børn i vandet, som den flise. Det er simpelthen bare fordi, at der er nogen, der har fanget og kørt den væk, for den boede der, og så er den bare returneret. Og det er også derfor, man ser de der alligatorer, der går rundt på kørebanen i Florida. Jamen, de selv samme alligatorer, de har boet der. Og det er derfor, de går rundt på kørebanen. Den simpelthen ikke kan stå det. Det er der egentlig ikke noget at sige til. At det er smidt ud fuldstændig aldeles fra deres hjem. Og nu er det opdyrket, og det eneste vand, der egentlig er, der var en kæmpe sum for måske nogle af stederne 3 år siden. Og nu er der kun en swimmingpool. Men de er meget, meget mere som... Det er jo også derfor, at her lidt senere, så er det en alligator, I møder herude på scenen, som der rører ved og sådan noget afkom efter vores store alligator. Men altså selvfølgelig, man skal altid virkelig tage vare, fordi at den mund der, den er meget, meget farlig. Og de er ikke overhovedet ondsindet, men de er vilde dyr. Nej, det var bedre end mig i hvert fald. Jeg har ikke gået til hånd. Ja, men interessen er der, så du sagtens spiser dem. Ved du hvad, René? Jeg er sikker på at se, hvordan Christian Sand bliver fodret. Det er meget nemmere at sige dem. Ja, bare vent på det. Ja. Det prøver vi så. Du kan bare lukke op her, så prøver jeg at gå derind og se, om hun vil spise. Det er godt, du har trænet den allerede. Det tror jeg ikke. Vil du have lidt? Yep. Og så skal det der net af, der. Det er ikke sikkert. Nej. Du kan bare lave crocodile Dundee-trækket her. Hvad er det for et træk, man taler om? Der er hun lidt skør. Godt se. Nu kan jeg jo ikke nå den der ud, jeg skal rave ind over. Ja, det er ligesom overdrevet. Ja. Nu kan jeg ikke få crocodile Dundee-trækket, det er jeg sikker på. Ja, men... Ej, det kunne bare være hyggeligt, hvis hun lige fik lidt mad. Nej, siger du. Nej. Det er da sagt. Kom her ind og få noget mad. Det er ikke noget, vi ved. Du har haft længere stænger. Hvis den vil fodre os. Det gør vi ikke. Ja. Jeg ved ikke, om jeg kan ramme så præcis. Jo. Nej, det gør vi ikke. Det er det ikke, hvor der kommer der ind til det bedste igen. Nej, jeg kan forstå, at du godt vil spise nu. Lige nu, jeg styrer lige væk. Ja. Gør det igen. Godt.
2, 1, 3. Der var den. Sådan. Tror jeg ikke, man skal ramme 5 cm ved siden af, det gider jeg ikke. Det skal Nej. kan du spise bestemt. Det skal ikke ramme. Sygt godt lavet på den. Ja, hvis vi ser, det er tykke noget. Det er skønnet. Haps. Ja. Det må jeg godt lide. Ja, jeg ved det godt. Det er sådan lige over grænsen. Jeg skal holde mig 1 meter væk. Ja. Bare igen. Ja. Der var bid. Er hun holdt også? Jo. Ej, jeg tror, den røg ud der. America, especially in the really hidden forest of Brazil and Peru and Ecuador. But these black caimans here are born here in our zoo. And this is in fact a world record. This is the only place in the world where black caimans have bred in captivity. Casa. Jeg kan ikke der. Så lidt. Nej, så med. Kom så. Ja, I var dygtig. I var dygtig. Haks ned i maven. Skal jeg ikke bare svømme rundt med den? Det er meget hyggeligt. Ja. Kan du stadig tage billeder, hvis jeg sætter den her på? Ja. Den har nu. Den er i hvert fald klar der. Ja, Benny. Du skal ikke hoppe op til mig. Hippie! It's a little funny with this one because it's actually a male, but he's making a list. Oh, we don't know why. I've never seen it before. Okay.